Hey! Godt nytår alle sammen. Så bliver der simpelthen pakket ud til vores sprit nye fitnesscenter. Sådan så, at I kan komme tilbage i god form, når I kommer tilbage på skolen. Når engang det her corona er over. Motion er jo vigtigt. Det er også for jer elever. Og det kan være svært at holde motionen i gang, når corona den nu er ind over os. I skal jo helst motionere en time om dagen, som sundhedsmyndighederne siger. Og derfor så tror jeg, at vi vil lægge nogle inspirationsvideoer op til jer. Hvis I ligger derhjemme og tænker, hvad skal jeg lige lave? Jamen, så gå ind og se den inspirationsvideo, vi lægger op i løbet af den næste uge. Men prøv lige at komme med her, og så se lige, hvad vi har lavet ved den nederste gymnastiksal. Det er simpelthen blevet så fedt. Vores pedeller, de har været sindssygt dygtige. De har fjernet alle ribberne. De har lagt et nyt gulv, de har malet. De har simpelthen næsten fuldstændig lavet om på det hele. Men ikke helt, fordi hvorfor skulle man lave om på noget, der virker? Og er der noget, der virker, så er det for eksempel de her reb fra gamle dage. Alle kan vel huske, hvordan det er at skal helt derop. Vi har også lavet ringene hænge. Nyt tårn her. Masser af vægte. Herovre er der cykler til udholdenhed, og der kommer meget mere. Vi har bestilt nogle airbikes, nogle romaskiner, løbebånd og crossfit-maskiner. Vi skal have en stor skærm deroppe, og vi skal have nogle store højtalere. Og så skal vi have en lille soundbox til at stå, så man lynhurtigt lige kan få sin yndlingsmusik på, så man kan komme i gang med at motionere til en fed puls. Vi glæder os til, at I kommer tilbage.